irgendwelche Gedanken über einen der Sachen. Hold nu kæft, fra mit bord til dit. Ja. Det er lort her, det virker ikke. Og jeg er træt af det. Hun! Nanmod for fanden. Sick transition. Tilbage i Aalborg igen efter. Fuck. Videoen efter konkurrencen, der har... Den her video, ikke? Den virker endelig. Jeg har siddet i support, chat support med Adobe. Siden klokken halv, jeg sidder og savler, jeg er så træt. Siden klokken 16.30 i dag har jeg siddet i chat med support. Den video her, den har taget halvanden time, hver gang den tog gemme, om at gemme. Så hver gang jeg har fået hjælp, det har nok taget et kvarter at få hjælpen. Og så har jeg ventet halvanden time på, at den video den skulle gemme. Hvor så at tre gange har det ikke virket. Jeg er så træt og så sur. At det halve kunne være nok. Men nu er jeg glad. Nu skal den her uploades. Det er to videoer siden. Og så har jeg allerede filmet en hel video, før den her kommer op. Jeg er super træt. Jeg er så sur. Jeg er sulten også. Anders og jeg, vi så Hot Ones. Og jeg vil gerne have Hot Wings. Men det gad Anders ikke. Du gad ikke hente dem. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle fandme. Ja, jeg sagde Netto. Du gad ikke. Der er langt til Netto. Hallo, vi laver en Hot Ones. Dig og mig. Og vi kunne lave en Q&A Hot Ones. Nej. Hvor jeg så bare spiser. Okay. Åh, det kunne faktisk være meget sjovt. Det gør vi. Jeg har sådan en anden episode, Philip han gav mig i dag. Jeg gider ikke sige det, det er noget med en anden brødre at gøre. Hun en anden. Skal vi uploade den video? Ja. Uploade dit net hårdt, ja? Det ved jeg ikke. Lad os se, mand. Jeg er ked af, den her vlog den starter lidt mut ud, men vi klarer det, Anders. High five. Videoen er op. Nu er det hjem og sove. En del bedre humør i dag, efter at alle problemer med videoen er klargjort. Vi starter dagens workout med pull-ups, eller chin-ups her. Tre sæt af seks gentagelser med en 3-4 sekunders excentrisk. Det vil sige, at vi bruger 3-4 sekunder på at sænke os. Så når Jacob han kommer op der, så bruger vi 3-4 sekunder om at sænke os ned. Det er første øvelse. Jakobs kæreste, hun er ikke den skarpeste kniv i skuffen, har jeg lige fundet ud af. Hun siger lige fundet ud af. Ja, jeg prøver at være sød ved hende. Så Jakob han siger, at han skulle hilse fra sin kæreste og sige, at jeg har dårlig smag. Jakob han kan lynhurtigt regne ud af, at det er julegaver, vi snakker om. Så det er bare sådan... Tænke. Hvor dum er du? Så, Jakob, jeg er inde over din julegave. Jamen, det er jeg glad for. Ja. Jeg tror også, du har bedre smag end jeg har god smag. Men jeg kan så fortælle dig, at hun sendte noget til mig, som... På et billede var en farve, men åbenbart i virkeligheden var en helt anden. Smart. Så skriver jeg, jamen er det ikke den farve? Så skriver hun, det sagde min mor også. Ja, så er der jo nok noget i det der, ikke? Hun er seriøst farveblind. Det ligger til familien, har jeg hørt. Nå. Det kan også være, at det er bare billedet, der gør, at den har en anden farve, men så må hun lige kigge på billedet og indse, okay, ja. Den ser sådan ud.
Læg mærke til, hvordan jeg ikke giver nogen af farverne. Læg mærke til, hvordan jeg finder ud af mere og mere om den her gave. Det kan være, du fundet ud af. Den har en farve. Well done. Få lige en slåklat på den. Weighted running man. Ja, ja. Den kan noget. Så anden øvelse, vi kører her, kører vi den her plate loaded row. En arm ad gangen, virkelig fokuserer på at skyde skulderen ned i baglommen og row. Hold nede, sådan at når I har den herhen, at der er cirka en 90 graders vinkel i jeres albueled. 8 gentagelser, 3-4 sæt. Har ikke lige fundet ud af endnu. Jeg tror, vi tager 4 sæt i den her. Virkelig, virkelig god øvelse, den her. Og så det, så det jeg prøvede at sige før, det var, at når vi holder her, så det første vi gør, det er egentlig at presse skulderen ned mod gulvet, inden vi roer. På den måde så aktiverer vi vores vingemuskel, inden vi overhovedet bevæger vægten. Så når jeg holder vægten her, så det første jeg gør, det er egentlig at sænke min skulder. Så der, tilbage med skulderbladet og ro. Og så bliver det stille og roligt til én bevægelse. Okay, så vi tager kun 3 sæt, men vi laver drop set her i det sidste sæt. Så for mig, jeg har 22 og en 10'er på, så jeg tager 20'erne af og kører først 8 gentagelser med det hele på, 20'erne af og så 8 gentagelser mere. Seal rows. Det værste setup, vi nogensinde har lavet af den. Min klasseøvelse ellers. Normalt så bruger vi nogle andre stativer, så den er lidt lettere at få ud. Så jeg ikke skal bruge Jakobs hjælp til at få den op i hænderne. Så min klasseøvelse, 3 sæt, 6-8 gentagelser. Du tager alt core stabilitet ud af øvelsen ved at lægge dig på bænken. Plus det er en klasseøvelse til at ligesom køre fuldstændig modsatte bevægelse af bænkpres for eksempel, som vi kører rigtig meget af. Det er noget, jeg har snakket om meget før. Men hvis du er ny til kanalen, så er du også ny til Seal Rows. Lav den. Klasseøvelse.
sagt til failure. Du er jo en 50% failure. Skide mig også kørt. Har lige fået mig bad. Vil takke videoen af her. Vil sige tusind tak, fordi I så den. Nu var der meget mere fitness med den her, når der ikke var en forrige, så vi lige balancer it out. Se, der var lidt delte mening om, der skal være fitness i eller ej. Personligt kan jeg bedst lide, når der bare er en lille bitte smule i dem. Men lige præcis den dag, som var der, hvor jeg filmede sidst, det gav ingen mening der. Den dag, hvor jeg filmede sidste video, var der bare ingen fitness. Ingen træningsrelateret, men så fik I en lille insight i, hvordan jeg lagde opslag op og sådan nogle ting, tankerne bag. Og der var nogle sikkerheds. Så tusind tak for, at I så med. Smid gerne en kommentar nedenunder, hvis I har nogle spørgsmål til omkring rygtræning der. Og ellers så ses bare i næste video. Jeg tror muligvis snart, at jeg laver en Q&A, så hvis du ikke følger mig ind på Instagram, så følg mig her. For det er derinde, jeg kommer til at spørge efter jeres spørgsmål til en Q&A på story. Så smut derind og følg mig, og så hold dig opdateret. Vi ses i næste video.